Gamst Søenge ved Andst er en del af Spor i landskabet, som er et fælles projekt mellem friluftsorganisationerne og landbruget om ad frivillighedens vej at etablere vandrestier i det åbne land og give anderledes naturoplevelser. Der er mulighed for at følge 3 ruter, der alle starter ved Lyngbakkerne, Andst Stadions parkeringsplads. Søengene dækker et areal på ca. 140 hektar, og søen er genskabt ved at opstemme Gamst Å. Området er rigt på ynglefugle.